Hvis sagen mod forventning ikke vindes, så går vi som oftest videre i Ankestyrelsen og byretten og landsretten. Og i den periode, hvor vi venter på, at sagen skal behandles igen, der går vi meget ud af at arbejde aktivt på sagen for at fremskaffe nye oplysninger, som dokumenterer, at betingelserne ikke er opfyldt i loven. Et af de forhold, som oftest desværre ikke synes vi, at der lægges vægt nok på, det er det forhold, at man skal forsøge mest muligt for at sikre, at børnene kan blive hjemme. Det hedder, at der skal være en begrundet formodning for, at problemerne ikke kan løses i hjemmet. Og det er netop fordi, at man ved, at når man skiller den, kan man sige, børnene fra deres biologiske forældre, så ved man via diverse undersøgelser, at de børn får det langt sværere, end de børn, der rent faktisk vokser op og bliver hos deres forældre. Derfor er det vigtigt, at vi får belyst den side af sagen.